Vandet kan ikke løbe videre derfra, da der ikke er lavet det der bløde hak ud over kantstenen. Der er også sliberender i, ikke? De går aldrig væk. Man har lige glemt at dykke kantstenen. Vi er på rundtur på Christianshavn med Claus Erik Jonsen, som er oldermand i brolæggerlavet under Dansk Industri. Vi har inviteret ham for at få hans mening om de ændringer, som Københavns Kommune foretog i 2010 i brolægningen på fortovene på Christianshavn, ikke mindst for at lede af Christianshavns lokalråds klager over manglende tilgængelighed. Brolæggerlavet i dag, det er jo en sammenslutning af brolægningsentreprenører i Danmark. Og den er landsdækkende i hele landet, og vi gør meget for at fremhæve den kvalitet inden for vores fag, altså brolægning. Vi gør det, at vi simpelthen efteruddanner tilsynsførende inden for Københavns Kommune blandt andet, rådgivende arkitekter og ingeniører i vores standard. Brolæggerlavet udfører tilsynssager, hvis der hersker tvivl om udført arbejdets kvalitet, men lavet afprøver også selv nye metoder og belægninger. Hvad er egentlig meningen med at udvikle nye metoder for brolægning? Fordi hvis vi kigger her på Christianshavn, der ligger jo brosten, som har ligget her i flere hundrede år. De holder jo egentlig meget godt. Ja, det gør det, og det er jo dejligt at se, fordi den belægning, som ligger herude, den har jo været omsat sikkert op til 10 gange efterhånden, og det er de samme sten, som bliver brugt igen og igen. De kan tåle at sætte sig, de kan tåle at blive slidt, de bliver faktisk flottere med årene, når de bliver rigtig slidt, som de er, som de ligger herude. Det, der er med den belægning, den kan man sige, den er jo ikke lige tidsvarende sådan rent arbejdsmæssigt. Der findes ingen maskiner, der kan lave den slags belægning. Det er håndsætning, som man gjorde for flere hundrede år siden. Man sætter stenene med en hammer, en kørebanehammer, og man sidder sågar også på en stol, der hedder en kravknap. Og den bruger man altså den dag i dag, når man sætter kørebanebro i vejbanen. Men man kunne jo godt regne på det og finde ud af måske, at selvom det kræver mere arbejde at lægge de her belægninger, så kunne de jo måske på det lange løb godt være billigere i virkeligheden end asfalt. Ja, det er det. Men man kender jo politikere i dag. De er jo på den meget korte bane. De vil gerne se nogle resultater lynhurtigt. Men tænker man frem i tiden, så er jeg sikker på, at det er meget billigere at sætte brosten over det hele. Så er der selvfølgelig noget, der spiller ind med, det er måske lidt ujævnt for noget trafik, og måske ikke så godt for cyklerne, men det der er jo også en charme i. Men tilbage til det, vi kom for, at bedømme kvaliteten af de tilgængelighedsforanstaltninger, der blev foretaget i 2010. Det er lavet af ny moderne granit i firkantede klodser, rent udsagt. Det er ikke kløvet ud mere, som den oprindelige granit er, som ligger herude. Men den er slebet i toppen for at gøre den mere jævn, og så er den jetbrændt, for at den ikke skal være glat, og så for at den også skal ligne noget af det gamle. Formålet med at lave det, og det er jo udelukkende rent udsagt for at det skal være jævnt at færdes på med barnevogne og rullestole og gangstativer og sådan noget. Og det tror jeg er en tendens, man nok må leve med, at de krav, dem stiller samfundet altså. Ja, man har jo gjort det, at man ved alle de gamle overkørsler ind til gårdene har flyttet eller fjernet de gamle brosten i et felt, som har fortovsbreddens areal cirka, eller bredde. Og der har man så udført det, at man har lagt bordursten, nye bordursten, som er skåret i toppen og jetbrændt for at gøre dem mere jævne, rent udsagt. Man har så for at fylde feltet ud i hele den fortovsareal, har man sat brosten ind imellem, og sådan rent materialemæssigt er det en rødlig granit. Jeg kan ikke sige, hvor den er fra i verden. Jeg vil tro, at det er en kinesisk granit. Og jeg kan også se på den, at den er i en nogenlunde rimelig kvalitet. Den kan i hvert fald tåle at ligge udenfor, hvis man kan sige det sådan, ikke? Men feltet går over, og det er simpelthen for at det er simpelthen fordi barnevogne og gangstativer, ældre mennesker med gangstativer, kan gå over det stykke her. Man kunne have lavet det på flere forskellige måder, ikke? Men jeg synes, sådan rent fagligt, så er der granitmaterialer, som ligger her i forvejen. Det er lavet på en lidt anden måde.
med bordurstengene, som udgør et felt, hvor man kan sætte barnevognshjulene eller cykelhjulene, for at sige det som det er. Så jeg synes faktisk, det er en meget god løsning i forhold til det, man kunne have fået. Men der har været kritik af ændringerne, blandt andet at kørestole kører ned i de render, der leder regnvand fra bygningerne ud i rendestenen, de såkaldte Kina-kuglerender. Ja, det skulle ikke undre mig, at man har problem med den brede af dem. Den er ret bred, og den passer i hjulomkredsen. Dybden på selve renden passer i hjulomkredsen på en rullestol. Så det vil jeg gerne tro, at det er tilfældet, at man simpelthen sidder fast i den. Så det er ikke en forbedring af tilgængeligheden, kan man sige? Nej, det er det ikke. Og Claus Erik Jonsen er heller ikke imponeret over valget af materialer til Kina-kuglerenderne. Den er udført af en grå betonflise, og det kunne måske have været for meget lidt penge, kunne det have været udført i en granit i samme kvalitet som den, vi har set i overkørslerne. Det synes jeg er ærgerligt, man har valgt en betonrende, også fordi man i mange år har udført den i sandsten eller granit. Man kan så se, at ud på kantstenen er der et hak, så vandet skal kunne løbe ud over kantstenen, og det er ikke alle steder, at man har fået det hak lavet på sådan en måde, så vandet løber ud over. Det er måske mindre smart. Et generelt problem med belægningen i overgaden er, at den trænger til at blive rettet op. Der er såkaldte lunker eller fordybninger i fortovet, så når det regner, er der steder, hvor vandet ikke løber af fortovet. Kunne man tænke sig, at en måde, man kunne øge tilgængeligheden på, var at rette hele fortovet op og sørge for, at blandt andet vandpytter og sådan nogle ting forsvandt? Ja, det vil være en fordel, men det er jo stadigvæk et økonomisk spørgsmål. Det er en meget dyr form for belægning, men meget holdbar over en meget lang periode. Men det vil være meget dyrt at gøre det af en gang. Et typisk eksempel, man har lavet tilgængelighedsfeltet her over overkørslen, og det man har udført, det er det man får penge for. Der har ikke været mulighed for de steder at rette den belægning, som ligger ud over entrepriseskældets areal op, fordi kommunen vil ikke betale for det, og derfor er der kun koncentreret sig om at lave selve tilgængelighedsfeltet over. Alt, hvad der ligger ude for entreprisegrænsen, jamen det får man ikke penge for, og det burde man sådan set have, så man kunne rette det op. Men det er jo et typisk eksempel, det er penge igen, og det vil kommunen ikke betale for, så derfor er det ikke udført. Nogle har undret sig over, at man har lagt stenene i cement i stedet for i grus. De materialer, de er jo næsten firkantede. Jeg er næsten sikker på, at de ser lige sådan ud i bunden, som de ser sådan ud i toppen. Og det er jo sådan, at så er de også glatter i bunden, det vil sige, at de låses ikke så godt fast. Så vælger man altså at lægge det i beton, og det er den helt rigtige måde at gøre det på. Man har så ikke særlig været så heldig, rent usagt, med at få fjernet overskudsmaterialet ud på den gamle belægning, og det ser ikke så pænt ud. Det er simpelthen for at gøre det mere holdbart, man har valgt at sætte det i beton. Og det er det man simpelthen er nødt til i dag. Nu ved jeg ikke lige, hvordan jeg overkører, om der kommer skraldebiler ind, men det kunne jeg forestille mig, at der er kørende trafik, og der er vridende trafik, og der bliver man nødsaget til at sætte det i beton. Og nu vi er i gang, er det ikke svært at finde andre fejl og mangler? Vandet kan ikke løbe videre derfra, da der ikke er lavet det der bløde hak ud over kantstenen. Og det må jeg sige, det er en mangel, og der står selvfølgelig vand der, og der kommer til at komme lunker med tiden, og vandet ikke kan komme ud over. Men man har ikke stokhugget det eller jetbrændt det. Den skal nok blive mørkere med årene, men den kommer aldrig til at få den rigtige struktur som selve kantstenen. Der er også sliberender i, ikke? De går aldrig væk. Det bliver jo ikke slidt mere. Man har lige glemt at dykke kantstenen på hver sin side, så der kan godt være en snublekant der. Rent fagligt har man skåret fliserne fra hjørne til hjørne, eller fra tangent til tangent, uden at lave en blød bue på. Det er måske en mindre god løsning, vil jeg sige. Den er i hvert fald ikke fagligt korrekt, vil jeg sige. Her ser vi så tilgængelighedsfeltet, der går over vejen.
Og der er så igen et sted, hvor kantstenen ikke er dykket ned. Og det er måske mindre smart. Ja, sådan rent fagligt med de her tilgængelighedsfelter, så synes jeg faktisk, at det er løst på en acceptabel måde. Sådan rent fagligt er det et godt lavet, når man skal have sådan nogle felter der. Så fagligt okay, lyder dommen, men passer de nye materialer overhovedet ind i et 400 år gammelt fredet kanalmiljø? Det mener i hvert fald Michael Hermann på Overgaden ikke, de gør. Jeg sympatiserer meget med tanken, men jeg er ked af, at man kaster vrag på den tradition, som er et adelsmærke for byen, at man kan kigge ned og se, hvor man er. Københavns brolægning er verdensberømmet blandt eksperter, fordi den har en uniformitet og en anvendelighed. Og den følger man ikke op på med de materialer, man vælger, og med det håndværk, man udfører. Og hvis ikke man råber vagt i gevær nu, så går det jo hen og bliver lige meget alle sammen en dag. Hvad kunne man have gjort i stedet for? Det er svært at sige nu, når skaden er sket, men man kunne ønske sig, at man bare måske havde taget den oprindelige belægning og slebet til, så man havde fået den jævne overflade, man kunne køre henover. Det er jo kun, der er jo tale om 2 spor alene. Til nogle projekter, der forlanger man simpelthen, at det skal være gamle slidte sten. Og der har man på et tidspunkt for ganske få år tilbage kunne købe dem ned fra Belgien af. Uden at det er belgiske brosten, men det er simpelthen danske, bornholmske, svenske brosten, som er sejlet ned til Holland i lasten på skibene for at rent usagt at holde skibet på ret køl, for at sige det som er. De skulle have ballast med. Kørt de brosten, eller sejlede de brosten fra Danmark og ned til Belgien, læsset af der. Belgierne vidste ikke, hvad de skulle have, fik deres varer ombord og sejlede hjem igen. Okay. Så vidste man ikke, hvad brosten skulle bruges til, og dem satte man så på havneareal dernede. Og de brosten har man kunnet købe for ganske få år tilbage. Nu er det desværre solgt alt sammen, ikke? Resten af Christianshavn er jo fredet i høj klasse. Hvordan synes du, det passer ind i den fredning? Ja, altså hele kanalområdet er i hvert fald fredet, og bygningerne er det, og som beboere i en fredet bygning, der er man pålagt en vedligeholdelsespligt, hvor vi er ude i nogle reparationsarbejder i Rolls-Royce-klasse, og så er det da pokkers irriterende at se, at kommunen skulker for deres forpligtelse til at vedligeholde et fredet område, og vælger en sekundaløsning med nogle underlødige materialer og et elendigt udført håndværk. Kunne godt gøres med gamle materialer, der blev forarbejdet på den nye måde, så det kunne anvendes. Og de gamle brosten er i høj kurs. De bliver kørt i depot, og de bliver låst inde bag lås og slå, fordi det er virkelig guld værd. Altså du kan ikke få nye materialer i dag, der er tilsvarende, og hvis du skal ud og bruge et stort areal af slidte brosten, så er det ikke sikkert, at du kan få hele arealet i den type brosten. Grunden til, at de er slidt i toppen, som de ser ud til der, det var jo de gamle hestevognsmeder på hestevognen, der slæbte dem til. Og det er derfor, de har den der sådan fine, glatte, runde form. Man kan købe, de er meget dyre. Det er sådan, at man kan faktisk købe nogle nye, der er billigere, men selvfølgelig er den nye kvalitet, hvor man ikke kan se den patina, de gamle har. En brosten som denne her, den koster nok cirka 400-500 kroner per kvadratmeter. På det korte sigt, ja, så sparer de. Men på en lang sigt, der sparer de altså ikke noget. Har I indtryk af, at kommunerne er værre end de private bygherrer, når de er ude og lave brolæggerarbejder? Ja, det har jeg indtryk af. Det er de, der er måske ikke så godt tilsyn på, eller den tilsynets faglige viden er måske ikke så stor hos kommunerne, som den er hos en privat, som også måske har en rådgivende ingeniør på. Altså der bliver de tjekket ude hos de private. Og det har ikke været muligt at få en udtalelse om, hvorvidt tilgængeligheden er blevet bedre på Christianshavn fra Christianshavns lokalråd. Ellers er der blot at sige, husk at tjekke christianshavnskvarter.dk for nyheder fra Christianshavn.